har fundet en nytårshalsskat. Ja, og ved du hvad, jeg har faktisk den perfekte kandidat. Har du det? Ja, den her, det er, hvis man ikke er klog nok til at få sin egen studenterhue, så går man bare ned i Billy Billy og køber en, der ligner. Værsgo. Kan du ikke finde noget lidt mindre pinligt? Hvad fanden laver den her? Hey! Der er en, der passer til din alder, morfar Christian. Gucci, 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 Ad, går du rundt og kysser morfædre? Ja! Ah! Ej, prøv at se den her. Den er da fin. Jeg lige bortset fra, at den er gået i stykker. Ja, men du laver heller ikke andet at drikke, så du... Den er sikkert gået i stykker alligevel. Ja, det er godt nok ikke en hat, men prøv lige at se. Den passer da dine store ører. Hvor er du sjov. Ja, det er da bedre at være sjov, end at gå rundt og tro, man er sjov. Skal jeg? Ja. Prøv lige at lukke øjnene. Okay. Hold dem helt lukket. Helt lukket. Og om. Om. Hvad fanden? Det er jo en nissehue. Ja, ligesom i sangen. Nu er det jul, ikke? Nej, nu er det stop. Jul, jeg er done med den sang. Om det helt nye, der er kommet til nytår? Nej, det har jeg ikke! En bordbombe! Wow! Ja, og ved du hvad det vilde er ved den her? Nej! Det er, at man skal tænde den med ild, men man skal først gøre det, efter man har drukket sig plørfuld. Det lyder fandme sjovt! Vil du se, hvordan den virker? Ja da! Jeg er bare blevet konge! Hey, det er mig, der lånte Christian. Nej, giv mig den der! Desværre, det er mig, der er konge. Oh ja, yeah, bitchen! Så er der pap. Nå, men nu ruder det ud over det hele. Ja, der er flere. Det er jo ikke sjovt. Prøv at se. Det lugter sgu da lort. Der er også den her. Hvad kan den så? Man skal trække den her i snor, men man skal trække rigtig hårdt. Det er du god til. Nej, for jeg kan ikke finde ud af det. Værsgo. Forstod du ikke min joke? Nej. Man skal trække rigtig hårdt. Ja. I snoren. Ja. Ja, okay. Så jeg skal bare... Du skal ikke hive mod mennesker. Så jeg skal ikke hive mod mennesker? Du skal ikke hive. Nå. Du skal hive den vej. Du skal ikke hive mod mig. Bare rolig. Jeg er ved at løsne. Slap af. Bang, sagde jeg. Det er jo bare mere rod. Det er jo ikke sjovt. Hvad fanden? Det er også den her. Det er alkohol. Er det alkohol? Ja. Nej, når man skal hive snoren, så kommer der alkohol ud. Nå. Skal jeg så pege den mod munden? Nej. Nå. Du skal pege den mod den, nej. Nå, okay. Så det kommer der så. Helt springvand fuld med alkohol. Det kan man jo ikke. Jo. Der er en helt champagne der i. Det kan jeg ikke. Okay, jeg skal bare tænke på noget, der gør mig sur. Okay, Emma. Så gik det bedre. Men det er jo bare mere rod. Hvad fanden er det her for noget snask? Woo, party! Hey! Hvad har den her pakke kostet? 50. 50 kroner! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Glædelig jul! Glædelig nytår, min egen. Ja. Hold kæft, hvor er jeg glad for, at jeg er single. Min kære søn. Datter. Hvordan går det med dig og kæresten? Ja, der er jo ikke nogen som helst tvivl om mig og Ejgil, vi er som skaffet for hinanden. Jeg er så stolt af dig. Har mor nogensinde fortalt dig, hvor meget hun elsker dig? Du laver ikke andet end at sige, hvor meget du hader mig hele dagen. Jeg spilder mit hjerte ud til dig! Far? Er det dig, der er blevet fuld? Jeg må faktisk indrømme, at jeg ikke er blevet fuld. Jeg kan bare godt lide at gå ind i mors tøj. Nå, skat, vi skal have lavet os nogle nytårsforsæt til det nye år. Ja, jeg har også nogle rigtig gode idéer. Ja. I det nye år, der skal vi have børn. Ej, det skal vi fandme ikke. Jo, det skal vi. Ja, prøv at høre. Jeg løber ikke risikoen, at mit barn kommer til at ligne min Jensen. Og jeg løber sgu også en risiko. Det kan sgu da være, at de alle sammen kommer ud og ligner Dumbo. Nej, ved du hvad? Du er simpelthen ikke værd at blive sur over. Nå, hvorfor er du så sammen med mig, hvis jeg ikke er det værd? Jeg er sammen med dig, fordi du... Ja, penge.
samme. Om det minder mig faktisk om, at du skal have lært at styre økonomien næste år. Skal jeg lære at styre økonomien? Ja. Det er sgu da ikke mig, der render rundt og køber en pose borebomber, der skyder konfetti ud til en 50'er. Jamen det er sgu da dig, der har betalt, så vi kunne finde den her video. Oh, yeah. Det var alt for denne video, drenge og piger, som faktisk er den sidste video, der kom ud på RNC her i år. Yeah! Så jeg vil rigtig gerne ønske jer godt nytår, og så ses vi selvfølgelig i det nye år. Men inden I lige smutter, så må I selvfølgelig gerne lige efterlade videoen et like, hvis den har givet jer et godt grin. I må også gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde mine sociale medier. Der vil også være et link til min kærestes kanal. Lad os se, om vi ikke kan få hende op på 500 subscribers. Men tusind tak, fordi I har fulgt med i år. Det sætter jeg rigtig stor pris på. Det gør min far også. Han vender også meget snart tilbage igen. Har du noget, du gerne vil sige, skat? Daddy. What? 5 passer da dine store ører på. Det kan jeg ikke tage seriøst, det der. Kom nu igen, pibeskid. Okay. Hold nu op, en naboen hører os. Kom så. Okay, seriøst nu.